Efter en skilsmisse, der kommer et år, hvor man skal forbi alle begivenhederne, som man har et særligt forhold til. Det vil være så fødselsdag, det vil være så sommerferie, faste lavn og julen også. Og så nu for at tage julen som eksempel, at man forestiller sig at den forælder, der lige præcis denne første juleaften har barnet i samvær, er det den forælder, som så skal have barnet børnene første gang. Og der er den anden forælder nødt til, når man sender afsted, selvom man er smerte og man er ondt i sit hjerte, at man så bestemmer sig for at sige, selvfølgelig får mine børn en super dejlig juleaften på den anden banehalvdel, fordi de skal jo være sammen med det skønne menneske, som jeg fik børn med engang. Jeg har i hvert fald synes, at det var et skønt menneske, så prøv lige at sende sted med den følelse en gang til. Og så når de er taget sted, nu taler jeg især til kvinder, så pas på ikke at synge sammen derhjemme sammen med rødvinen og få så ondt af sig selv og sidde og sende sms'er hele tiden til børnene. Hvad laver I lige nu? Hvor langt er I kommet? Hvad har far fundet på? Og så videre. Hvis det er på den bane halvdel jo, at, han, at hun sidder derhjemme nu og har så ondt af sig selv. Gå ud og lav et eller andet arbejde, noget frivilligt, nogle hjemløse, nogen juleløse, jul, et eller andet, find på noget, så ikke du synker sammen. Hun kan godt, jeg vil i hvert fald ikke ud til min søster og mand og børn og mormor og morfar, for de er bare så perfekte, så skulle jeg sidde der helt alene med mig selv. Men prøv at så finde ud af at sige, at jeg slipper juleaften, jeg glæder mig til næste år, det er kun den første gang, at det her, det gør rigtig ondt. Så kan man få en tanke, hvor skal der egentlig gaverne, hvordan skal jeg så gøre med det? Skal jeg sende alle mine egne gaver afsted til den anden banehalvdel, så børnene får mange gaver den juleaften derude, eller skal jeg give dem hos mig selv? Og jeg kan anbefale, at børnene ikke får med, fordi der kan simpelthen sidde et barn, der så har 30 gaver, og der kan sidde nogle børn, der har 12 gaver, fordi at det er samlet fra dine, mine, vores, og så giver det en kæmpe bunke. Så giv egne gaver på egen bane halvdel. måske nogle dage før, nogle dage efter, gerne med lidt afstand, så ikke det er sådan, så at man laver en total fuldstændig ens lille juleaften med en til juleaften med med steg og riksaldermange og kirkegang og gaver og dans om træet, Og så bliver barnet hentet kl. 15 måske næste dag juleaftens dag af faren, og så er de fuldstændig sådan her, for de har prøvet det hele, så det magiske går væk. En juleaften, og så holder du en eller anden lille på den anden banehalvdel, som ligner noget, der gør lidt stemning, og spiser noget ost, gør noget andet end det, der er, som hører til juleaften. Og så også lige afstem gaverne, fordi, så det ikke er sådan, så at hun kan sidde måske og tænke, og oh, der kunne de lige få de to iPad, de mangler. Det er typisk, det kunne han lige give. Og hun så på den anden halvdel, hvad har jeg kunne købe? Jeg har råd til to æsker Lego. Prøv at lave sådan lidt hjælp, måske være sammen om det. Afstem sådan, så børnene har en god følelse. Og giv dem også lov til at have Tingene med frem og tilbage. Jeg skal lige med hjem og vise det her til mor, med hjem og vise det her til far. Så de føler, at de har fået lovet. Så når de har vist det, så kan de lande på den banehalvdel, som det så nu er, at det kan, kan passe, hvor det er givet. Så ganske små ting, som kan hjælpe til med, at det bliver en god følelse, og børnene ikke brænder af tredje juledag for julen skal jo også bruges til at lige restituere og komme sig og få en god fornemmelse, så januar venter med, hvad der nu hører til at skole, daginstitution, arbejde osv. Så pas godt på alle sammen. Rigtig glædelig jul.